I den her video ser du, hvordan vi har fået fjernet vores asbesttag autoriseret, påfodret med nye spær, efterisoleret og lavet undertag, som gør det klar til at få et ståltag på. Her ser du mig fjerne skorstenen med en stor borehammer. Vi fjerner den, fordi den fylder rigtig meget inde i vores soveværelse. Vi vil gerne have en stålskorsten et andet sted. Her har vi påfodret 14,5 cm tykke spær og efterisoleret oven på de gamle 13 cm høje spær. Derefter har vi lagt undertag og lagt taglægter oven på det, så det er klar til nogle nye stålplader. Her ser du slutresultatet, som er klar til at få stålplader på. Og den her del gjorde vi på den ene side af taget på cirka 4 dage.